Goddag, mit navn er Anne Bjørle Christensen, og jeg skal vise dig 10 måder at være rebel på i Hammel. Prøv eksempelvis at kravle ned i andres skrald. Prøv at bruge de små børns legetøj, helst hvor aldersgrænsen er 3 år. Sig det med blomster. Not. Sig det med bark i stedet. At tage på diskotek One i Hammel, det er ikke særlig rebelsk. Kun hvis du gør det med din jakke omvendt på. Nej, Tarzan i temacenteret. Indkøbsvogne kan bruges til meget mere end bare opbevaring af varer. Tag for eksempel og sov i en indkøbsvogn, helst i marts. Forvirr dit publikum ved at filme en af dine scener fra point of view. Vær en del af kunstværket. Vær et springvand. Fyld mere end én bås. På en privat parkering. Lav en CV foran Hammel Rådhus på en sag, du tror på. Save the goldfishes. Nu er Hammel jo heller ikke den sværeste by at være rebel i. Vi vender alting på hovedet. Mit navn er Anne Bjørle Christensen. May the force be with you. Til slut vil vi gerne takke vores tjekkiske sponsor Rebel for engagement i denne film.